Bruger du tid og penge på unødig kommunikation og styring af dine byggeprojekter? Med WeWorker-appen får du hjælp til netop dette på en simpel og overskuelig måde. Brug den til at holde styr på de forskellige faggrupper, som er tilknyttet dit projekt, og optimere byggeperioden. Med kalenderfunktionen får du et overblik over, hvilke faggrupper der arbejder, hvornår, så pladsen altid kan være klar til de rigtige håndværkere. Derudover kan I bruge WeWorker-appen til at kommunikere med hinanden på tværs af faggrupper og projekter. Du kan også bruge appen til at få et overblik over fejl og mangler, hvilket kan hjælpe dig med at kvalitetssikre det færdige resultat. Hent WeWorker-appen i dag og få hjælp til at overholde dit budget og tidsplanen.